Nu skal I jo lave forsøg med, med rødkålsindikator, så jeg tænkte lige, selvom det er måske banalt, så tager vi lige og gennemgår hurtigt, hvordan man gør det. Så vi har et rødkål. Vi skal egentlig ikke bruge så meget, så den tager vi lige og deler over først. Og så skal vi bare have det skåret i nogle større. Ja. Så tager vi en skål. For at ekstrahere farven ud af rødkålen, så skal vi sådan set bare bruge varmt vand. Så jeg har forberedt varmt vand i en elkedel, og det hælder vi bare ud over. Og det kan vi faktisk allerede se, i hvert fald når man står her, at det her det giver farvet vand. Så det får lige lov at stå i et par minutter. Nu har mit rødkålsvand stået og trukket i et par minutter, så nu har jeg tænkt mig at filtrere det. Og så skulle vi gerne kunne se den farve, vi ligesom sådan får ud af det. Nu har jeg lige sat tre eksempler op på mit rødkålssaft. Nu tynder jeg det lige, fordi farvestoffet er sådan set ret kraftigt, så det kan man sagtens betynde ret meget, efter man har lavet det. Og det er cirka den samme mængde saft, jeg har i hver. Cirka den samme mængde vand, jeg tilsætter hver. Så nu kan man sådan set begynde sine eksperimenter. Det handler om, at I skal lave en længere række af forsøg. Sådan eksperimenter derhjemme. Og I skal også ligesom finde ud af, hvad er yderpunkterne for den her indikator. Hvad er den mest basiske farve? Og hvad er den mest sure farve, vi ligesom kan finde? Så det er sådan formålet i forsøget. Men hvis vi lige prøver at se her, hvis vi tilsætter en lille smule syre først. Det er eddikesyre. Så ser vi ret hurtigt et farveskift, og vi har stadig vores reference i midten. Nu vil jeg lige prøve at tilsætte noget natron til siden. Og der ser vi sådan set også et farveskift.